og Pokémon i Danmark før. Det skete i 2006, da vi holdt EM på Vilhelmsborg i strålende flot augustvejr. Og det var første gang, Jorden og Pokémon var udenlands, og de havde en skøn tur, fortæller Liv, men deres resultater var endnu ikke, som hun gerne ville have haft det. Men heste har hun altid kunne lide. Fjordheste har slet ikke interesseret hende. Men så kom Pokémon på græs hos hende i 2002, og så var hun solgt. Han viste hende, at fjordhesten er en hest, man godt kan forlade sig på, hvis man vil noget i sporten. Og det vil Livjorden og Pokémon. De har flere førstepladser i MB på landsstævner i Norge, altså i dressur forstås. De har vundet Norges mesterskabet for fjordhesten 2 gange, og de har været grenmester i dressur 3 gange på rad. Det er sådan i Norge, at når man taler om Norges mesterskabet, så har man kun 2. Man har 1 for seniorer, og man har 1 for juniorer. Og for at blive Norges mester, eller i det hele taget deltage i en klasse, så skal du være dressur, du skal springe, og du skal køre, og du skal gøre det